Så er vi i luften med de sidste nyheder fra C24. Velkommen til. BMW'er, MPV'er og PMV'er, forkortelserne er mange, og de fleste har kørt i de to første, men de færreste har haft mulighed for at køre i en pansret mandskabsvogn. Her kommer der nogen, der har. At køre PMV, det er jo et af tilbudene her på Korpslejrens kulturnat. Det er jo faktisk forsvarets område, som vi står på her. Og det er altså stillet op i dag med to PMV'er, altså pansrede mandskabsvogne. Og nu skal vi se, om hvordan de ser ud i hovedet af dem, der har siddet inde i her. Det ser ud til, som om de har moret sig i hvert fald. Hej, hvad er du? Hej, Bettina. Har du prøvet det før at køre PMV? Nej, det må jeg sige. Kan du prøve det igen? Det vil jeg rigtig gerne, da må man få en tur mere. Det er helt fantastisk. Hvorfor det? Jamen, det er jo bedre end at gynge. Og så er der simpelthen mænd i uniform. Lige foran en, det er helt fantastisk. Og han er helt vildt smuk. Var det en hård tur? Nej, det var dejligt. Jeg havde frygtet, det sagde hernede, men der var både var brækposer og sådan noget herinde. Så havde jeg frygtet at smage min aftensmad igen. Den smagte helt fantastisk, men jeg tror nok, den ikke er så god, når den kommer tilbage. Og det var slet ikke nødvendigt. Og jeg havde nogle glade børn med også. Det var godt. Vi går bare på, og I husker lige at tage hjelm på. Vi går lige over, prøv at se, om vi kan få fat i køren her. Ja. Mens det næste hold kommer på, der er mange, der gerne vil op og køre. Det er en populær aktivitet, I har fået sat på benene i dag. Jamen det er næsten altid, når vi er ude og køre de her charmeture. Så det er godt nok i hvert fald. Hvorfor gør I det her? Jamen det er jo også for at promovere os selv og kasernen eller forsvaret generelt. Der er jo meget fokus på forsvaret i øjeblikket, også med de udsendelser, vi har med både i hvert fald i særligt Afghanistan, hvor der er meget skriveri om. Så det er med at komme ud og promovere os i hvert fald. Nu kan man sige, at spejderne det nærmest har besat jeres område her den seneste uges tid eller et par uger. Hvordan har det været at være lukket lidt ud for det område? Jamen, jeg vil sige, at så længe jeg har det ikke været noget problem, fordi vi har jo haft sommerferie. Men problemet har været, at vi har faktisk ikke måttet bruge området, hvor I er i de sidste 3 år, på grund af, at I skulle komme. Så egentlig har vi ikke været så glade for det. Men så vi glæder os egentlig til, at I kommer væk igen, så vi kan komme ud og bruge terrænet. Og komme ud og skyde lidt? Nej, ikke så meget. Vi skyder ikke så meget der, hvor I er, men det er mere øvelser og graveri og hvad vi nu ellers laver derude. Ja. Men tak for lånet område i hvert fald. Ja, det er helt sikkert. Og god tur. Ja, og tak fordi vi kom og se. Det er godt. Hej. Føljetongen med vores spejderordbog fortsætter her på spansk. Atta. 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 Pañoleta. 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 Sierra. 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 Rizo. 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 Tienda. Tienda. Tienda de campaña. Fuego. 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 Ochse. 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 Torkleid. Torkleide. Torkleide. Sap. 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 Ravansknok. Ravansknop. Ravansknop. Telt. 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 Ball. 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 Der har været afholdt vikingeleje med anderledes sportsgrene. Nogle af dem går meget voldsomt for sig. Vi stiller om til grisehoved rugby. Jamen det er svinehoved fodbold, eller svinehoved rugby, som vi også kalder det nogle gange. Jamen der er en god og kraftig kamp i gang omkring et svinehoved bag os. Det gælder om at få svinehovedet ført ned i modstanderens mål, som er i hver banehjørne har vi en lille pind liggende, hvor man skal føre svinehovedet ned. Og i tilfælde af, at svinehovedet går i stykker, så er det største halvdel, der tæller som bold. Så, og derudover er der ikke så mange regler. Man må ikke sparke, man må ikke kysse. Men ellers så skal bolden bare føres ned i den modsatte banehjørne. Jamen lige nu står der 0-0. Der kæmpes intenst. Det har bølget lidt hen over midten. Men hver gang det ser ud til, vi nærmer os en scoring, så er det ligesom om, at så vinder det andet hold banehalvdel. Ligesom om kræfterne æbber lidt ud, når vi nærmer os et mål. Det er altid en glæde at få et brev. Og gerne et af dem med et godt gammeldags stempel på.
Vi har besøg af den spejder, der har fået mest post på lejren. Linda. Du har... Sonja. Undskyld, Sonja. Sonja Lind, det er ja. Det, der kommer af. Ved du hvad, du har fået en masse post her på lejren. Ja. Hvordan kan det være? Jamen, vi er jo de grønne pigespejdere, der er stadig her på Emmernes Lejr i år. Og der i ledergruppen, der har vi hvert år sådan en konkurrence om, hvem der får flest postkort. Og jeg plejer kun at få husket at give min adresse til min mor, så jeg plejer kun at få et postkort. Og så tænker jeg, i år, der sætter jeg alle sejl ind. Så jeg har skrevet rundt til venner og familie og bekendte og alle kollegaer, om at de må gerne sende mig et brev, så... Det lykkedes mig at vinde i år. Ja, og hvor meget har du så vundet med? Jeg har i alt fået 81 postkort og breve og pakker af alle mulige slags. Så det er jo fantastisk det her. Alle dem, du har fået. Ja. Fra nær og fjern. Ja, veninder og venner og veninders kollegaer har jeg fået fra. Hvor har du fået et postkort længst væk fra? Og altså nu kommer vi jo fra Slagelse. Jeg tror og der altså der er alt fra lige fra København til Aarhus og ned fra Sønderjylland har jeg vist også fået et enkelt lidt. Så ja. Så det er sådan lidt rundt omkring fra. Ja. Det var en rigtig sjov idé, og det har da sikkert også været rigtig rigtig rart at modtage så mange breve. Ja, det er rigtig dejligt. Så er du også lige så god til at sende breve til andre? Ja, måske ikke helt lige så god, men så tager jeg den på mail en gang imellem i stedet for. Så, men der er mange af dem her, der også har fået en hilsen her fra lejren fra mig af, så det synes jeg ligesom, at det måtte til, nu de har støttet så meget godt om projektet. Så, ja. Jamen tak, fordi du gad at komme og fortælle om alle dine postkort. Jamen det fantastisk. Var så lidt. Hej. Hej. På SIE 2010 har vi også besøg af en stor gruppe norske spejdere, og de er næsten ligesom os. Midt i en underlejr på SIE 2010 ligger de. Brønnøjspejderne fra Norge. Her bliver der pioneret, lavet bål og hugget brænde. Ja, ja. Nøjagtigt som i de fleste andre spejdergrupper. To af gruppens medlemmer er Karl Anders Østergaard her og Maria Reinfjord. Begge er rutinerede spejdere og har adskillige besøg i Danmark på banen. Begge du har været på Vorderanden og så hjælper søn. Og de nyder turene til Danmark og de mange aktiviteter. Det er meget, meget fint. Jeg synes, gudstjenesten er fin. Dog har de mange spejdere deres egen mening om, hvad der indtil nu har været det sjoveste. Det er lidt forskelligt. Ja. Hvad synes du er der bedst? Som udgangspunkt er den norske gruppe nøjagtig som alle andre spejdergrupper på C2010. Ting går lidt langsommere hos os end hos alle andre. Og alle yder der også deres indsats i lejren, men en forskel er der dog på de norske spejdere og de fleste andre gæster på C2010. Ja, altså det er klart, at vi har nogle, som sidder i rullestol, som kan vældig lidt, og de er klart, der er det vanskeligt, altså de er jo til stede, men alle de andre, de har jo været med at trække i tøv og flytte, ikke mindst hente materialer sådan forskelligt. Inden vi slutter spejderordbogen, skal vi lige have den slovenske ordbog med. Sekira. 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 Žaga. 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 Vozel. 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 Šotor. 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 Ogen. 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 Ukse. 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 Sav. Sav. So. Rødanskudob. Robansknop. Robansknop. Telt. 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 Bål. Bål. Bål.